Mit navn er Pernille Harder. Jeg er 26 år gammel, og min store drøm med fodbolden det er at blive verdens bedste. Jamen altså det, der driver mig, det er det her med, at jeg vil blive bedre, og jeg føler, at der er en mening med mine træninger, og der er mening med det, jeg gør. For mig er det vigtigt, at jeg hele tiden holder mig motiveret til at finde nogle ting, som jeg kan optimere. Og ja, så er selvfølgelig også det med at have glæden ved fodbolden. Pernillas best friend. Altså, glæden ude på banen med mine holdkammerater, at jeg har nogle holdkammerater, som jeg har det rigtig godt med, og som kan få mig til at grine, det er også utrolig vigtigt for mig. Altså alle de individuelle priser, det er jo et bevis på, at det jeg gør ude på træningsbanen, det hjælper, og det gør mig bedre. Og det er jo også dejligt, at man får en anerkendelse udefra, som siger, at ja, du er god, og det du gør, det er godt. At det er ikke bare en selv, der tænker det. Så det er også noget, som hjælper med min selvindsigt og selvværd. Altså, jeg kan da huske, jeg tror, det var noget af det, som virkelig flyttede mig, da jeg kom til Wolfsburg fra Linköping. Jeg kom til en stor klub, og jeg kan faktisk gøre de samme ting i Wolfsburg, som jeg kunne i Linköping. Og jeg kan gøre det med de bedste spillere, som findes i Europa og verden. Så fandt jeg lidt ud af, okay, jeg er ikke så langt fra. Jeg har selvfølgelig også godt kunne mærke, at de seneste 2-3 år er jeg begyndt at komme op i den der gruppe af de bedste spillere i verden i hvert fald. Og det er selvfølgelig et rigtig stort skridt og et stort mål, som er gået. Ja, her er en lille væg med billeder af familie og venner med min mor og far og min storesøster og min nevø her, min tætteste familie, som betyder meget for mig. Og så har jeg selvfølgelig billeder af mig og Magda og min morfar, ikke glemme. Min morfar inspirerer mig rigtig meget. Han er en sej mand. Altså, han er 95 nu, og han går til billard 4 gange i ugen og har virkelig en livsglæde. På trods af alle de ting, han har været igennem i sit liv. Så det er sådan noget, det inspirerer mig helt vildt. Jeg tror egentlig, at min familie det er en stor inspiration for mig. Altså min mor og far, de har lært mig meget igennem min opvækst, og jeg tror også, at de har en stor del i, hvorfor jeg er her i dag, faktisk. Min kæreste spiller fodbold i Chelsea, og har gjort det i 1,5 år nu. Og jeg har også spillet i Wolfsburg i 2 år. Inden da spillede vi sammen i Linköping i 4 år. Ja, der lærte vi jo bare hinanden at kende og kom rigtig tæt på hinanden. Ikke fra starten af. Vi var begge to i et forhold der, så det var egentlig først, 1 år efter, vi begyndte at snakke meget sammen, og ja, så faldt vi egentlig bare. Så blev vi bare forelskede. Jeg tror ikke, der var nogen, der overhovedet kunne se det komme, at jeg skulle være sammen med en pige. Det gjorde jeg faktisk heller ikke selv, mens jeg boede i IKAST. Så det var jo først, da jeg kom væk, og jeg opdagede nogle andre ting med mig selv, og hvem jeg er. Og ja, det tror jeg også er en af de ting, som gør, at når man kommer lidt ud og kommer i nogle andre miljøer og kommer ud og oplever verden, at så udvikler man også sig som person. Jeg har haft det meget let. Mine forældre de forstår det 100%, og der var slet ikke nogen ting. Men jeg kommer også fra en lille by på Jylland, hvor det måske ikke der er ikke ret mange, der er homoseksuelle eller biseksuelle. Så havde jeg sprunget ud der måske, mens jeg boede der, så havde det måske været anderledes. Nu var jeg så sammen med en fyr der, så der var jeg jo ikke homoseksuel eller biseksuel. Eller det var jeg måske, men det fandt man først ud af senere. Men jeg tror helt sikkert, at hvis jeg stadig boede i IKAST, så tror jeg havde haft det svært ved det. Jeg er stolt af at kunne være inspirerende, og jeg håber, at der er mange, der ser på mig og tænker, at altså det er normalt. Man er normalt lige meget, hvem det er, man bliver forelsket i. Om det er en dreng eller en pige, altså eller mand eller en dame, det gør ingenting, og det er jeg egentlig utrolig stolt af også, fordi det er meget naturligt for mig, fordi det var hende, jeg blev forelsket i.
Jamen, når vi har FaceTime-aftener, så kan det være, at vi ser en film, eller Bedrag, eller en anden serie. Så har jeg Magda på min FaceTime her på computeren. Ja, og så sidder vi simpelthen og siger, nu starter vi 1, 2, 3, nu. Og så starter filmen, og så sidder vi egentlig bare og ser den sammen og snakker, og, som om at man egentlig sidder sammen i sofaen. Min største oplevelse, det er vel EM-finalen i 2017. Det er en stor stolthed at spille for landsholdet. Det gør også bare, at der kommer noget nervøsitet, en spænding. Jeg kan se, at Hollands bagkæde de står ret højt og laver et dybt løb. Nærmer mig feltet. Der er en hollandsk forsvarsspiller, som begynder at gå imod mig. Kan hun selv, Pernille Harder? Og jeg går forbi hende ind til min venstre fod. Over til venstre benet. Altså, så er det bare en kæmpe glæde, jeg ved ikke, hvad jeg gør. Fremragende, det hun laver! Prøv at finde de danske fans, som sidder sådan længst op i taget og vinker til dem. Og ja, det var en fed følelse. Det betyder alt. Altså, både på mig personligt og på holdet, altså på al kvindefodbolden hjemme i Danmark. Alle dem, der er på vej op, og at man kan komme til en finale i det hjemme. Og så bare det, den anerkendelse. Der var rigtig mange følelser lige der. Altså, det er så hårdt at være til en slutrunde. Man spiller kampe hele tiden, man er i en boble. Og ja, lige der efter finalen, det var sådan en blanding af, at sindssygt stolt af, at vi jo kom dertil. Mega træthed efter. Og selvfølgelig en skuffelse over, at vi ikke lige havde det sidste til at kunne vinde finalen. Jeg kan huske, vi snakkede lidt om, hvor mange mund der var på Rådhuspladsen. Er der sådan de der... Det ville være lidt pinligt, hvis der kun var 500 eller sådan noget andet. Men så drejer vi sådan ind og ser, at der bare er helt fuldt og ja, altså fyldt med mennesker, der bare er hæppet på os og synes, vi var mega seje. Det var en af de bedste dage i mit liv, kan man sige. Det var en kæmpe oplevelse, og det er vel også noget af det, som gjorde mig allermest stolt med EM, at vi virkelig fik den danske befolkning med os, og vi gjorde noget for kvindefodbolden i Danmark. Hvis ikke det var inde i varmen i den danske sportsverden inden EM, så blev det virkelig det efter. Det vigtigste i livet for mig, det er bare den her med, at jeg har en mening med livet, og at jeg er lykkelig og glad, og det er det, fodbolden den giver mig.